Parkeringsafstandskontrolsystemet registrerer hindringer foran, bagved og i siden af køretøjet under parkeringsmanøvre. Der udløses akustiske advarsler, hvis frekvens tiltager i styrke i takt med, at hindringen nærmer sig, og lyden bliver konstant, når hindringen er 20 eller 30 cm væk fra køretøjet. Skærmbilledet supplerer de akustiske advarsler og lader dig se området rundt om køretøjet. Systemet aktiveres fra multifunktionsskærmen.